Den 30. september, der kommer jeg og spiller en koncert i Not Far Away, som det jo hedder, i Lemvig. Og det, som I kan høre, det er nogle af mine egne sange. Og så spiller jeg også nogle af min fars sange, som I måske nok kender lidt mere til. Og det kan jeg lige få et lille eksempel på her. Her er en sang til dig, min ven. Du er ikke nævnt, ikke glemt. Det er til tider slemt at skulle bære mig hjem, når jeg bliver for grim. Så føler man sig lidt dum og trænger til en hjælpende hånd. Det gør du nok selv. Tak alligevel. Jeg håber vi ses.